Host. Vi skal lige finde host. Det er 100. Skal finde stream. En af 400 ILO, man. Fuck, man. Den sveder der også bare. Host Bethjul. Skal finde sådan en lille kiddo. Mr. Twitch. Fuck, han er brændt med. Der er no way. Donated. Donated. Der, no. Ej. Okay, jeg tror. Ej, der er no way. Der er no way. Face reveal. Altså. Der er til det. No way. No way. No way. Skal jeg edit en video for dig? Pris. Der er no way. Og editor. Det er Balder. Jeg tror lige. Real? Der er no way. Fuck, han hård sidder og så videre meget med sig til deres tur, mand. Der er krasser no way. Der er no way. Jeg troede lige, det var en donation, men det var bare noget. Det var en donation uden for fucking det der lort. Hvad? Wix. Oh, Wix. Ja, jeg har savnet der Wix. Man kan få en video for 40 kroner, mand. Det er god et af det der. Man skal bare follow for at skrive i chatten. Hvad sker der? Jeg har bare lyst til at kigge på nogle Fortnite streamers lige nu. Fortnite puggers. Det er det, vi gør i chat. Det er det, vi gør. Fortnite ligger helt hernede, mand. Det er bare sådan en webcam halvdelen af dem, mand. Fuck, han sidder og sveder ham her. Bro. Der var bare ikke tune der, mand. Er du gal? Det var hurtigt quit, det der. Jeg tror aldrig, jeg har set noget hurtigere, mand. Yes. Fuck, han quittede hurtigt, mand. Fjum. Det er sideways keyboard tactic. Ah, ja. Yeah. Det var fuldt svedet, det der, mand. Fucking arena-tid, mand. Oj, hello, gå med dig. Jeg mener legit. Legit, come on. Du tager bare den nummer 2. Legit, come on. Legit, come on. Kæft, mand. I'm getting 200. Fortnite, hvad sker der? Prøv lige at se her, guys. Hvis man går ind under danske Warzone-streamer, så er der bare sådan 7. Hvis du lønner $1, får du VIP. Jeg har dem. Kan du please mig i hvert fald? Der er en oppe. Hjalte, der kommer nu ved os. En oppe. Så. Hvad skete der? Jeg røg ned. Oh, oh. Jeg stod på den der, ikke? Så kunne jeg ind til dig, Maja, så går jeg helt. Jamen, jeg er en gamer. Jeg tykker så også fodbold. Men det kom til streamen. Håber du har haft en fantastisk jul og en god dag, og ja. Oh, holdsom. Jo, jeg har samme sengebetræk som ham. Hvorfor fanden er der lys? Jeg har to sikker. Oh, yeah. Hvis du har lyst til den der, så er det godt. Over 100, så er det godt. Må man hovedet tage penge for VIP? Det må man ikke engang, tror jeg. Hold deroppe. Er der nogen? No way, jeg har lige fået turneret. Gud, jeg har lige fået en donation. No way. Jetstyle! Nej, der er så Jetstyle, gutter! Fortnite! Fortnite! Du må VIP'en Jetstyle, gutter! Gutter, Fortnite! Yeah. No way! No way! Det er fandme noget med noget på! Det er fandme noget med noget på! Jetstyle! Var det Jetstyle? Jeg er bare med noget på! Det er bare ingen andre. Det er Jackstein! Åh, oh, no! Jackstein! Jeg er bare med noget på! Streamer han lige nu? Ja. Ingen? Nej, vel? Jo, det er rigtigt! Gud, han...
Nej, bro, jeg skal lige give Jackstyle MVP. Oh yeah. Jeg får også follows nu, gutter. Nej, no way, vel? No way! Easy VIP, mand. Honor? Nej, bro! Jackstyle, det er Jackstyle! VIP, okay, champ. VIP, det er Jackstyle, eller hvad er det der? Oh, og det var den, Joe, han følger mig nu. No way! Jacks! Hjælp mig, man. Jeg kan ikke. Jeg kan virkelig ikke. Så laver Jackstyle VIP på min profil, gutter. Gutter, no way! Let's go! No way, det er Jackstyle. Oh, det er den med follows, bro. Gutter, jeg er sådan lige ved at se, jeg er lige ved på den næsten. Hov! Nej, jeg er ikke blevet hostet. Det er den rigtige Jackstyle. Har ikke været ikke noget til mig? Jeg går ind og bander. Seriøst, han bruger ikke engang sin mikrofon der. Det er hans webcam, Mik. Det der, det er sneakers. No way. Det er valgdagen lige nu. Det der overlæg, det passer bare overhovedet heller ikke. Gutter. Det var Jackstyle. No way, det er Jackstyle, der lige har doneret til mig. Jackstyle har doneret til mig. Han har doneret $1, bro. Lad os spørge, der var givet så. Det er valgdagen, der får 16, 17, 18, 19, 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 jeg skal på stream. Oh, yeah. Nej, spil nu videre, bro. Jeg kommer over for at se Fortnite-stream. Jeg synes, I alle sammen, I er sindssyge. Jackstyle. Jax. Ja, Jackstyle, jeg er kæmpe fan. Det kunne jeg aldrig have vist, at han skal være den stream. No way. Fandme noget med noget på det. Det er fandme noget med noget på. Han så ser min stream, chat. No way. No way. No way, chat. Åh, nu bliver det bare mega. Han så griner. No way. Fandme noget med noget på det. Analyzers. Stream Dex. Hvad så, bror? Åh, oh, Julie. Feeling coming back igen. Så var det 14 måneder, Julie. Mwah. Kiss her, homie. Jax, Jax, kan du høre mig? Kan du høre mig? Så var det 14 måneder, Julie. Mwah. Kiss her, homie. Jax, kan du høre mig? Det er fandme noget med noget på det der, mand. Fandme noget med noget på, mand. No way. Han default danser på dem, mand. Det er noget med noget på, siger. No way. Er der nogen, der lige gifter til der Rygaard i det? Så op, eller hvad? 1.000 seere, gutter. Han er så vild, Jaxter, og han er doneret til mig, gutter. Jaxter, jeg er vild på min stream. Han er vild på en streams chat. There's no way. Hvad sker der i det spil der, mand? Jeg forstår ikke en skid. There's no way, gutter. I skulle gift til ham på min kanal, jo. Jeg er kæmpe fan lige nu. Det er altid godt. Okay, så nice, James. Jackstyle har fået abonnenten inde på min stream, gutter. No way. Jackstyle. Oh, yeah. Hvad laver han? Holy shit. No way, Jackstyle er inde på min stream, bro. Jackstyle, smid, No way. No way, det bliver ved, gutter. Jackstyle. Er der nogen, der er der til ham nu også? Jeg fik en donation, gutter! Ninja! Giv mig VIP, witch. Ej, hvor er du vild, Jackstyle! Den fik du vist, let's boy, tage for det, bro! Ninja, buggers! Real? Jeg fik bits! Der er no way! Nej, det var mig, der fik bits, du er ikke ham! Jeg skal have på video! Der er no way! Tusind tak for bits! Der er no way! Og flere bits! Okay, vi har givet sub til jer i med streamen. Nu har jeg det meget bedre. Tusind tak. Det er mig, der er ninja. Oh, no, don't tell him. Jeg skal have subscribe, gutter. No way. No way, prøv at se, hvis fuck, han er ikke det nok. Han skal bare begynde at spille Warzone. Så er han min søn, så adopterer jeg ham. Han adapterer mig, gutter, hvis jeg spiller Warzone. Det spiller Warzone, Jax. Oh, yeah. Har du Warzone? Det kan jeg godt spille det. Han siger, han spiller det, gutter. Jeg har det på PlayStation. Åh, PlayStation? Der er no way. Fuck. $1. No way, chat. Jax, der er på min stream. Hvorfor spiller han ikke bare på PC, hvis han har på PlayStation? Der er no way. Der er... Det er fandme noget, vi Det er fandme noget på. Hvad hedder det?
Der er 1060 seere, gutter! Der er no way, chat! Jeg føler, at Loki er blevet skamet. Hvor er min VIP henne, mand? En af division, gutter! Der er no way! Du har reddet mig! Nå, det er... Oh, fuck. Jeg er fordi, jeg så Jack. Hvem smed en tus til ham? Jeg skal lige give ham her... Og lige smide en lille mand. Nej, vi skal lige give Jackson VIP. Der er fucking no way. Nej, der er en, der siger, at vi skal vinde, og så smider jeg 500 kroner. Nej. Oh yeah. Gud, jeg kan slet ikke... Jeg kan slet ikke høre dig, når du vælger ind med Fallows. No way, Jax. Du er så vild, Jax. Jax, du er for vild. Ej, hvor er du vild, Jax. Hun er bedst af dig, der bliver givet. No way. Bro, giv mig vild, bro. Bro, du er... Det er rigtigt, det virker, det her. Okay, altså, jeg kan ikke lige holde styr på det der VIP lige nu. To sek. Gutter, skulle du skrue lige ned fra streamen? Han slukker han streamen. Nej! No, it's spooked! Nej, det er ikke. Jeg slår væk streamen. Nej, nej. Nå, jeg tror lige, bailet. Det var ikke den, der var sjovere, gutter. Jeg elsker det, det er ikke tydeligt nok, det tror jeg også. $5 a month! Nej! Oh, nej, hvor er det sygt, det her! Eller tryk nu fucking ready. Ej, lige med hold kæft. Der er no... Og Benz, og Benz, og Benz! Yeah. Ja! No way! Der er no way! No way! Det er søst! Det er søst! No. Fanden, vi når vi når på! Flere Benz! No way! Hvad laver han? Han skal ikke tage tøjet af! Jax, hvordan fanden du min kanal? Ej, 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 ej! Det skulle være en glas. Der kom bit, 300 bits! Yes, der, hvad går du? Hvordan har jeg været fysisk som to år, mand? Han er financially booming. Jamen, jeg skriver til mig, Jack. Jack skriver til mig, så svar på mig. Det ved jeg ikke. Mads, jeg støtter dig, jeg er enig, mand. Okay, undskyld, Liam. Jeg undskyld, jeg ikke kan spille endnu med bro. Bro, jeg tror altså lige, at jeg lige... Ej, trade med ham. Ej, kan vi ikke blive lobby? Gutter, hvad skal... Ej, jeg får... Så sæt, gutter. Der er no way, Jackstein. Yeah. Jackstein. Skriver til mig, og du har 16 dollars. A month. Der er no way. A month. A month. Endnu en division. Der er no way. Hvem er det? Hvem er det? 300 bits. 300 bits, bro. Og 3 dollars. 500 kroner, hvis du vinder solo. Okay, det får vi noget på. Det får vi noget på. Jeg kan slet ikke. I skal alle sammen op for VIP. Jeg kan slet ikke holde styr på det lige nu. Jeg følger mig, Jax. Ej, Hjalte. Nå. Tja! I skal op for VIP, gutter. I skal... Jo! Det får vi noget på. Jax, du fatter ikke, hvor meget det her betyder for mig, Jax. Han opdager ikke engang de $42, tror jeg. To! Nej! Hvem er... Har Jax, nej? Nej. Jackson! $42! $42! $42 a month! Nej! Oh, yeah. Der er no way! $42, Jax! Jeg har fået de der $100 i det hele! Money moves! Der er no fucking way! Oh, yeah. Hvad laver han så om hovedet? Må du ikke fatte det? Mor, han søger og ser mig. Han sidder og redigerer på mig. Han er kommet til mor. Det er fucking nøgen. Jackson. Oh, yeah. Det er rigtigt, Jackson. Han sidder. Hallo, han har 1700, jeg ser ham, der sidder og redigerer på mig. Der er noget af. Han har 1700, jeg ser. Han er dyr, du ved, at jeg står der cirka. Ja, det er. Han sidder og streamer, jeg streamer. Ud. Der er noget af. Nej, der er no way! Jackstein! Der er no way! Kunne jeg få mit hjælp? Ja, I skal op for VIP! Jeg skal bare lige falde lidt ned! Fuck, det griner den der her! Åh,
Fortnite Puggers. Holy. Nej, hvor er det fucking sygt. Kom med et win, og du får 500 kroner. Men I er så vilde alle sammen. Jamen, jeg besvimer snart. Ja, tag lige som. Synes I? Ja, sagde I. There's no way. Ja, I skal nok. Guys, I skal ikke tjøle om, hvis der ikke er sengen under 500 kroner, så lad være med at skrive det. Hvad var det? Hvad var det? Der sagde jeg sådan. Hvad er det, der popper på min skærm? Hvad the fuck? Subscribe! Der er nogen der! No way! Tusind tak for abonneret! Tusind tak for det, bro! Abonnenten, eller hvad? Synes chat! Jackstyle! Du får vild! Jeg kan lade dig for! Jacks! Jeg kan forstå, hvorfor Percy jeg gør det her, det er sgu bare sjovt! Der er no way at ryste! Nej! Hvor er det fucking sygt! Der er no way! Jamen, jeg skal nok give dig vidt! Jeg tager lige screenshot, så jeg kan huske det. Der er no way. Nej, no way. Oh, yeah. Fuck, jeg blev skidt på, mand. Gud, Jackstyle sidder og redigerer på min video-chat. Det er så løgn. Jeg hedder Hjaltemann FIFA. Jeg går også mok, hvis du husker mig bagefter. Bare det, han spiller FIFA, så er jeg ikke interesseret. Nej, du er ikke vildt, Jax. Jeg kan lige holde det, vi på. Hvor er du vildt, Jax? Hjalte er bandet her. Nice. Der er no way, Jax. Ej, hvor ser du vild ud, Jim. Jeg smutter igen. God stream. Endelig mod, bro. Jesus, no way. Jeg er så mange her. Fuck, det var sjovt, det der, mand. Er der ikke nogen... det er bare Fortnite, det hele. Hvem er vores mand? Der er ikke nogen knøjde, der sidder derinde. Det er bare... Alle børn, de sidder bare og spiller Fortnite. Og der er også dem, der er mest grineren.